I eksemplet her skal vi se på et signal, der kommer fra en forstærker. Vi putter et lille signal ind i forstærkeren, og der kommer et stort signal ud af forstærkeren. Vi har et kabel, hvor vi har vores input-signal til forstærkeren, og vi har en probe, hvor output-signalet fra forstærkeren kommer. Jeg vælger at forbinde input-signalet til input nummer 1, og jeg vælger at forbinde output-signalet til oscilloskopets input nummer 2. Og vi kan se, at proben har en grøn farve, så igen passer farven på inputtet sammen med farven på proben. Vi skal nu have tændt for signalerne, så vi tænder for signal nummer 1. Før havde vi jo en probe på indgang nummer 1, og vi indstillede skaleringen til at være 10:1. Nu har vi bare en signalkabel, som ikke har nogen skalering. Vi skal derfor vælge probe, skalering, og så skal vi sørge for at få stillet værdien tilbage til 1, før vi taster enter. Vi skal også have tændt for indgang nummer 2. Vi kontrollerer proben og kan se, at skaleringen allerede står korrekt indstillet til 10:1. Så vi er nu klar til at lede efter signalet. Lad os prøve, om vi er heldige. Det var vi ikke denne gang. Der kom ikke meget signal frem på skærmen. Det problem, vi oftest har, når vi skal måle med oscilloskopet på virkelige signaler, det er støj. Det, der sker her, er ganske enkelt, at støjen er så kraftig, så den umiddelbart overtrumfer det signal, som vi gerne vil måle på. Vi kan også se, at oscilloskopet er zoomet helt ind til 10 mikrosekunder per tern. Det er altså en meget voldsom zoom, og det skyldes, at støjen ofte er højfrekvent, og at den derfor vil fremstå som et signal, som oscilloskopet skal zoome meget ind for at kunne vise. Det, der i virkeligheden sker, er, at når vi zoomer så meget ind, så ser vi et rigtig lille udsnit af vores reelle signal, og det betyder altså, at vi kan slet ikke se signalformen. Det er derfor, hvis man ender i den her situation, ofte er en god idé at begynde med at zoome ud. Jeg drejer derfor skaleringsknappen imod venstre, og kan lige så fint se, at der rent faktisk stille og roligt kommer et signal frem på skærmen. Men hvad nu det? Hvis jeg ser godt efter på skærmen, så ligner det, at signalet bevæger sig frem og tilbage i vandret retning. Og en gang imellem kan jeg ovenikøbet se, at det ser ud som om, at signalet skifter polaritet. Det var da et underligt fænomen. Nej, i virkeligheden er det et af de mest almindelige fænomener ved et oscilloskop. Og det skyldes ganske enkelt, at hvor skaleringen på y-aksen er meget veldefineret, da en spænding på 0 volt er veldefineret, så er x-aksen langt sværere at definere, for hvornår er klokken 0? For at jeg kan definere klokken 0, så kræver det, at jeg definerer en begivenhed, der kendetegner klokken 0. En begivenhed, det kan for eksempel være, at jeg krydser midtpunktet i nedadgående retning, eller at jeg krydser midtpunktet i opadgående retning. Det er det, jeg forstår ved en begivenhed. Men problemet er, at hvis jeg kigger rigtig godt efter på den øverste kurve, så kan jeg godt få øje på støjen. Og støjen gør, at bedst som vi er på vej, for eksempel opad, ja, så kan der godt være et kortvarigt øjeblik, hvor vi rent faktisk er på vej ned igen. Og så tager oscilloskopet fejl af, hvornår vi er på vej op og ned. Og vores begivenhed er ikke længere veldefineret. Hvis jeg vil prøve at gøre det lidt bedre, så er det en god idé at vælge det af signalerne, som har størst amplitude. Det vil nemlig være mindst følsom over for støjen. Og kigger jeg på de her to signaler, så kan jeg se, at skaleringen på det gule signal er 50 millivolt per tern, hvorimod at det for det grønne signal er 5 volt per tern, altså hele 100 gange større. Så det vil være langt bedre at definere en klokken 0 begivenhed på det grønne signal, end at gøre det på det gule. Når vi skal definere klokken 0, så skal vi bruge det her felt på oscilloskopet, det felt, der også kaldes trigger. Og trykker jeg på trigger-knappen, så kan jeg faktisk se nu, at det er signal nummer 1, der definerer klokken 0. Det kan jeg prøve at lave om på. Hvis jeg trykker på knappen og skruer over på nummer 2 og taster enter, så ser vi pludselig, at signalet står helt stille.
Der er altså ikke længere nogen bevægelse i x-aksens retning. Det er fordi det er kanal 2, som definerer, hvornår klokken er 0. Vi kan se, at det vi venter på, det er en opadgående kant. Eller vi kan se, at vi venter på en kant, og vi kan se herude til højre, at det er en opadgående kant, vi venter på. Og det er jo sandt, vi kan se, at lige præcis når vi har den opadgående kant, der rammer vi klokken 0. Hvis vi kigger på signalerne her, så kan vi ikke alene se, at det grønne signal, altså udgangen af vores forstærker, er 100 gange så stor som indgangen til forstærkeren. Men vi kan også se, at når indgangen har en dal, der har udgangen en top og tilsvarende omvendt. Det betyder altså, at forstærkningen for den her forstærker, at den må nødvendigvis være negativ. Hvis jeg vil bestemme forstærkningen, kan jeg selvfølgelig ved hjælp af markørerne måle amplituden af det ene signal og amplituden af det andet signal. Og så kan jeg dividere dem med hinanden, så har jeg forstærkningsforholdet. Men jeg kan også gøre brug af en helt særlig egenskab, som det her oscilloskop har. Går vi herop i toppen af oscilloskopet, så har vi jo vores tidsindstillinger. Eller vores horisontale indstillinger, som der står på apparatet. Og det skyldes, at apparatet, udover at kan have en tidsakse og en spændingsakse, kan operere i en helt anden tilstand. Nemlig en tilstand, som vi kalder x, y. Vi vælger den ved at trykke på knappen, der hedder mode. Og så går vi herud til venstre, og så kigger vi. Så står der time, mode, normal. Trykker jeg på den knap og skruer den en hak ned til x, y. Så ser skærmbilledet pludselig helt anderledes ud. XY, det betyder, at nu har jeg en spændingsakse på x-aksen, og jeg har også en spændingsakse på y-aksen. På x-aksen, der har jeg kanal nummer 1. På y-aksen, der har jeg kanal nummer 2. Jeg ser altså nu med andre ord forstærkerens output som funktion af inputtet. Og det betyder, at den kurve, jeg ser, det vil altså direkte være en afbildning af, hvordan forstærkeren svarer på forskellige inputspændinger. Og jeg kan jo lige prøve at skalere signalet en lille smule. Det røg lidt uden for skærmen, så jeg kan justere det en lille smule op. Det kan jeg gøre med knappen her. Jeg kan også flytte det en lille smule til venstre, hvis jeg vil, sådan at det går igennem punktet 0,0 på midten af skærmen. Og det jeg kan se nu, det er, at jeg har en linje, der har en negativ hældning. Og hvis jeg gav mig til at bestemme hældningskoefficienten, det kan jeg for eksempel gøre ved at aflæse, at jeg har 1, 2 tern i lodret retning ud fra punktet 0,0, og jeg har 2 tern i vandret retning ud fra punktet 0,0. Ja, der kan jeg se, at jeg har en spænding på cirka 4 volt. På udgangen, jeg har en spænding på ca. 40 millivolt på indgangen. Og dividerer de to tal op i hinanden, ja, der får jeg en forstærkning på 100. Og negativ, jeg kan se, at hældningskoefficienten er negativ, altså en forstærkning på minus 100. XY-mode er typisk noget, man bruger, når man skal måle på forstærkeropstillinger, hvor man er interesseret i at bestemme forstærkningen. Ikke bare at bestemme forstærkningsfaktoren, men at bestemme, om forstærkningen er lineær. Og i det her tilfælde kan vi se, at forstærkningen er meget pænt lineær, da vi har en ret linje. Havde forstærkeren ikke været lineær, havde skærmbilledet straks afsløret det. Vi skal bruge XY-mode i både øvelse 2 og i øvelse 4, og det er en god idé at blive fortrolig med den allerede i øvelse 2.